Assos Skin Foil. Og det her, det er en spring foil. Og for at sige det hele på dansk, så den svedundertrøje, den er ret beregnet til de kolde efterårstider. De gør dem jo op i 1-3-2-3-3-3. 3-3, det er rigtig vinter. Det her, det er en 2-3, og det er sådan lige midt imellem. Rigtig, rigtig dejlig, behagelig. Jeg må ikke sige 6, men det er den faktisk. Den er rigtig lækker at have på. Og har du været ude og køre en hård tur med overjakke på, du kommer hjem, så er den faktisk helt tør. Den er ikke gennemsvedt. Så den kommer af med kropsvarmen, og den, eller kommer af med din kropssved, og den beholder din kropsvarme. Det er det, en kvalitetssvedundertrøje, den gør. På den her lagt i kog og få den købt, fordi du fortryder den ikke, det lover jeg dig.